Hej, alle altså, sammen velkommen til Repairguide.dk Sådan nogle vægtdisplays, som man sætter ind i sin stikkontakt, det er ved at vinde mere og mere indpas. Jeg har for nyligt vist jer et Shelly XL-display, og i dag er ikke anderledes. Det er dog en anden producent, det er nemlig Tuya, så det her display det kører altså Smart Life. Det er 8 tommer, så lad os kigge på, hvad det kan. Fint lille display her fra Tuya/Smart Life, 8 tommer, og så er der indbygget 3.0 Zigbee Hub. Lad os prøve at pakke det ud. Jeg sætter det til, og så kigger vi på, hvad det her det kan. Her er den fine æske det kommer i, og der er lidt øh, grafik på forsiden her. Inde i æsken, der er altså lidt øh, monteringsskruer, og så har vi en lille pamflet, manual her på forskellige sprog, og så selvfølgelig noget beskyttelse her. Hvis vi lige kigger på bagsiden af den her æske her, så er der altså Alexa built-in, 8-tommer touchskærm, som jeg sagde, 1280x800, Zigbee Gateway, Bluetooth Gateway, Quick Control, der er indbygget IR Blaster, og så er der Background Music player her. Og hvis vi lige kigger på displayet, I skal nok få lov til at se det lidt bedre lige om lidt, men op på toppen, der sidder så lige nogle knapper. Der er mikrofon on-off, der er indbygget to mikrofoner det her, Volumenkontrol op og ned, og display on off eller luk hele maskinen ned. Og på fronten her sidder der 2x2 watt højtaler og en genvejsknap her. I bunden en sikkerhedsskrue, og så er der mulighed for USB-C her også. Hvis vi lige kigger på bagsiden her, skal jeg passe lidt på, for jeg har altså strøm på. Der er indbygget Wi-Fi, og vær opmærksom på, at det er altså 2,4 GHz only, men der er også mulighed for kablet netværk. Og så er der altså to relæudgange, og så er der altså også mulighed for at tilslutte sine egne højtalere. Hvis vi kigger på fronten her, så har jeg allerede sat lidt op. Jeg har tilføjet de to relæer herude på hovedsiden, så jeg kan så tænde og slukke de her relæer uafhængigt af hinanden. Man kan også navngive dem. Jeg har givet den ene navnet stue. Det kan man gøre, som man vil. Jeg har også sat genvejsknappen op her hernede i hjørnet. Så hvis jeg trykker på den, så tænder jeg meget hurtigt Relay 2. Der kan man altså vælge en funktion hernede, hvad man ønsker, at den her hurtige knap den skal gøre. Vi har lidt vejr her i Malaga, og vi har klokken i dag fredag. Og det er jo baseret på Android, det her. Så hvis vi trækker ned i gardinet her, så har vi jo altså lidt af de samme muligheder, vi kender. Skru op og ned for displaystyrken, skru op og ned for vores lyd her og gå ind i indstillinger, det kan vi gøre. Her kan vi sætte My Home op, hvis man vil give den her et navn. Vi har netværksfunktionerne, og vær opmærksom på, som jeg sagde, det er kun 2,4 GHz eller vi kan gå over i en kablet forbindelse, hvis man ønsker det. Så har vi Bluetooth hernede, og den her enhed kan altså fungere i to mode på Bluetooth-siden. Den kan enten være højtalertilstand, det vil sige, at den her modtager lyd fra for eksempel din mobiltelefon, eller den her kan være afspilningstilstand, det vil sige, at den her kan connecte op med en Bluetooth-højtaler og så kan du spille lyd fra den her over til din højtaler. Vi har indbygget Lady A. Vi har nogle baggrunde her, hvor man kan sætte nogle forskellige temaer op. Der er allerede noget. Lad os bare prøve at tage en anden. Og jeg har også lige i dag fået en softwareopdatering, som skulle øge stabiliteten på den her. Hvad for en pauseskærm vil vi have til vores musik? Pauseskærms tema, det kunne være et eller andet flot ur. Lad os bare tage Planet Plus her. Og hvornår skal pauseskærmen initieres? Jamen, det skal den efter et minut måske, så den ikke står og brænder af. Display og sove. Her kan vi sætte vores styrker, og vi kan sætte en sove-mode op, hvornår displayet går i dvale. Lyd og beskeder. Her kan vi aktivere, hvis vi bruger den eksterne udgang til højtaler, som jeg lige talte om. Her kan vi sætte volumen op for medievolumen, lydstyrke, opkastvolumen, alarmmeddelelses pop-up, alarmrelaterede enheder. Og hvis man har noget, der kan være alarmrelateret, så kommer det til at stå her. Blandt andet den water leak sensor, som jeg har sat op, I kommer til at se om lidt. Så er der lidt ekoannullering og noget alarm lydeffekt. Det var, hvad der var i indstillinger. Hvis vi går ind i vores smart home kontrol, det er altså over venstre side i nummer to her. Så kan I se alle de sensorer, jeg har sat op. Og hvis jeg lige finder dem frem her, lad os bare tage det med det samme. Fordi øh, den her enhed er jo altså smart life baseret, og det vil sige, at det er wifi, men det er også indbygget Zigbee. Der er altså en indbygget Zigbee 3.0 hop i den her. Jeg fik en øh, klimasensor på, som er den her, og jeg fik også en øh, Windows dørsensor på, som er den her lille bandit her. Uh, det her det er en Xiaomi Zigbee sensor, den kunne jeg ikke connecte. Det her det er en Xiaomi uh, lys -sensor. den kunne jeg heller ikke connecte. Og den nye Xiaomi, eller Acara undskyld, den nye Acara sensor, kunne jeg altså heller ikke connecte. Men jeg fik den her Woos water detector på her. Men øh, prøv lige en gang at se her inde i klimasensoren. Selvom jeg har fået den connected, så kan jeg altså ikke få nogen data ud af den. Der kommer ikke noget op på skærmen med fugtighed eller temperatur. Den har altså stået en time nu. Øh, så den burde have haft tid nok til at sende data, men øh, den virker altså ikke, selvom den er connected heroppe. Min Windows dørsensor her kan jeg heller ikke få til at fungere. Jeg kan se på dioden her, den sender altså et signal til den indbyggede zigbee hop men jeg får ikke nogen connection herop trods det, at øh, jeg har en, en forbindelse. Jeg kan se her, at logoet på de her to enheder er det samme, men de er altså ikke kompatible. Til gengæld den her Wooz Water-sensor her, den virker altså fint. Hvis jeg lige fugter min finger sådan der, så er der altså en Alarm på her, så den er der ikke nogen problemer i, og alle de andre ting, I ser her, det er altså reflekteret ude fra min smart life app, det vil sige, at den henter de her ting ned fra, fra clouden her, en uh, smart keybox her. Jeg har bluetooth-mæssigt ude på hoveddøren, der skal man altså lige aktivere den, øh, boksen. man skal lige trykke på boksen før den bliver aktiv. Jeg har noget tv på, jeg har et smart energy meter, hvor jeg kan se min øh, switch state. Nu har jeg ikke nogen Tuya lamper eller pærer, så det kan jeg altså ikke vise jer her. Og vi kan selvfølgelig også gå op i kategorier og sige, at jeg vil kun se sensorer her på mit display, og så er det kun sensorerne, jeg får vist på displayet i stedet for dem alle sammen. Lad os springe videre til næste menu her. Her er scener. Det kender I de fleste af jer. Hvis nu at vandsensoren går, jamen så kunne det være, at der var en pære, der skulle tænde. Det er så noget, man sætter op herinde i scener. Hernede har vi mulighed for vores Spotify. Så har man en Spotify-konto, kan man altså sætte den op her. Og sidste menu her, der er mulighed for kameraer, der er mulighed for noget familieopkald, noget album her. Jeg tror bare, jeg har lagt et almindeligt billede ind men det her. Kan man altså få til at cykle på sin skærm, hvis man har et, et lille fotoalbum herinde. Der er noget lokal musik, der er noget lokal send, hvis man vil sende filer til hinanden. Og så er der det her familieopkald. Skal vi prøve en gang at tage min telefon og se, om jeg kan ringe til displayet. Det kan jeg godt. Vi kan prøve at svare her. Nu får vi nok noget feedback. Det er repairguide.dk. Hallo, lo. hallo. Lo. hallo lo. Ja, det virker faktisk imponerende godt. Og rigtig god lyd i de højtaler. Det var jeg lidt overrasket over. Der er faktisk okay lyd i de der højtaler der. Og så har vi selvfølgelig lidt af her. What time is it? It's 2.02 p.m. Ja, det virker også perfekt. Hvis vi lige går tilbage til vores hjem, så kan vi selvfølgelig redigere vores hovedskærm herude. Hvis jeg nu tager min telefon her og går ind på min switch her, så lad os lige kalde den her switch to noget andet. Vi kalder den køkken og saver den så burde den på et tidspunkt, ja der, der blev den altså opdateret op på min skærm her. Så appen, altså Smart Life-appen og det her display, de, de snakker selvfølgelig sammen. Oppe i blyanten her kan vi tilføje eller fjerne ting ude på vores display. Lad os prøve plustegnet her. Gå over i andet. Og hvad kan vi så her? Vi kunne lave en genvej til at ringe til Fille Kirstein. Det gør vi. Vi tilføjer den til starttiden. Hvad har vi? noget lokal musik. Det kan vi da godt tilføje til vores startskærm også. Hurtig pauseskærm, Spotify, ur har vi. De to lokale switcher har vi. Og alarmcentral, det har vi ikke sat op. Over i enheder kan vi vælge, hvad for en enhed vi vil have ude på vores skærm. Det kunne være relevant netop med en pære. Nu kan jeg ikke vise jer det, men så får man altså sådan en slider, hvor man kan køre op og, ned i styrken på sit lys. Og under ikke understøttede enheder, der dukker alle mine sensorer op af en eller anden årsag, men de er altså ikke understøttet, og jeg kan ikke tilføje dem som kort herude. Men nu fik vi Philip Kirstein op, vi fik lokal musik, og vi fik ændret vores Switch 2 her til køkken, så hvis jeg trykker på jam så står der altså også køkken hernede nu. Og vi er færdige, så vi siger bare lige safe. Og skal vi prøve at ringe til ham der, Fille Kirstein der? Vil du bekræfte? Ja, det vil jeg gerne. Og så bliver det ringet fra mit kontrolpanel, og så kan jeg tage røret herover. Det er repairguide.dk. Ja, ja, ja. Og vi kan lægge på. Så det er bare helt perfekt det her. Det virker faktisk rigtig godt. Nu sagde jeg, at det her display også understøttede jo Bluetooth. Så lad os prøve lige en gang at afspille noget musik. Nu har jeg ikke koblet dem op på Spotify, men vi bruger bare noget andet her. og lydstyrken kan jeg altså også styre fra min mobiltelefon. Nu er det jo altså ikke de kraftigste højtalere. men hvis man vil høre lidt radio, så kunne man faktisk godt det fra det her display her. Lad os lige prøve en gang at lade displayet være, og så lad det gå i pauseskærmen. Så skulle der jo gerne komme den her flotte panel op efter et minut. Så gik displayet i pauseskærm, og der er ikke nogen proximity sensor på det her display, så jeg kan stå og vifte med armene lige så tosset jeg vil. Jeg skal lige røre min skærm, men så kan jeg altså også aktivere den den vej igennem. Det var displayet et rigtig flot display, og hvis man er inde i Smart Life ekosystemet, så giver det her måske rigtig god mening. Lad os lige slutte af med appen, fordi der er lidt ekstra funktioner over i appen. Og der er blandt andet en, der hedder IR-styring. Hvis vi går ind under den, så kan vi adde en fjernbetjening, for der er jo altså indbygget IR-blaster i det her display. Du skal dog være opmærksom på, at det skal være et kendt brand, så hvis jeg går ind under projekter, så skal jeg altså have den rigtige projekter herinde, ellers så kan jeg ikke for det her til at virke. Der er ikke nogen IR kode learning funktion på det her display, så det er altså faste koder. Lad os gå ind under vores gateway over i appen. Her kan jeg se Bluetooth device list og jeg kan se vores Zigbee device list. Det vil sige vores temperaturføler, vores dørkontakt og vores vandsensor her. Og hvis vi kigger op på displayet, som I så, vandsensoren virker, hvis jeg går ind under Windows dørsensoren, så er der ikke nogen connection til den, og på klimasensoren er der heller ikke nogen connection. Men går jeg ind under klimasensoren på min app, så er der altså fin data overførsel. 24,4 grader og 52 procent fugtighed. Hvis jeg lige hopper tilbage under min dørsensor her og åbner min dør, jamen så kan jeg se, at sensoren med det samme her er åben oppe på min app, men jeg kan altså ikke se det reflekteret over i mit display. Så det undrer jeg mig lidt over. Det kan være, at jeg kan finde et svar på det. Det fungerer desværre ikke op på displayet, men det fungerer altså over i appen. Men det undrer mig, at jeg ikke kan se de her data Oppe på mit display. Det er lidt ærgerligt. Lad os lige hoppe ud af det her knapindstillinger. Det er altså vores genvejsknap hernede. Og der kunne jeg altså vælge den her knap som et sceneskift eller som en hurtig kontakt. Jeg kan også vælge en systemindstilling, hvis det var det jeg ville. Og hurtig kontakt her, så kan jeg skifte mellem de forskellige relæer, hvis jeg har forskellige relæer på til at tænde og slukke eller bare indstille den som en normal kontakt, og jeg kan vælge om det skal være stue eller køkken, altså relæ 1 eller 2. Og nu valgte jeg lad os sige vælge stuen og så sige igen til den. Og hvis jeg så trykker genvejstasten, så er det stuerledet, som, som jeg tænder her. Ja, super fint display her fra Tuya Smart Life. 8 tommer lækkert display. Så hvis man er inde i Smart Life ekosystemet, så giver det her måske rigtig god mening. 165 euro med min rabatkode, øh, skal du regne med. Det vil sige omkring 1250 øh, kroner. Jeg kunne godt tænke mig, hvis det her display lige var kommet under 1000 kroner, altså 135 euro, det havde været en lidt bedre pris. Men øh, de spladej er bestemt ikke noget. Nu kan det jo altså ikke integreres med. Øh Home Assistant og Homey desværre. Men som sagt, hvis man er til Smart Life og har masser af Smart Life udstyr, så er det her måske et rigtig godt display. Vær dog opmærksom på, der er øh, Tuya, eh øh, Zigbee enheder som altså ikke virker helt korrekt med det her øh, display. Der er links til det nede i beskrivelsen, hvis I vil ind og kigge nærmere på det, og så må I have en god dag. Hygge. Hej. hej.